Ja, Lasse Heinze. Så er der endnu igen kamp her på Mascot Park. Hvad har I fokuseret på i træningen siden sidste kamp? Jamen altså, det er jo klart, at vi fik en snitter sidste gang mod Sønderjyske, så et eller andet sted, så har det egentlig handlet mest om at få hovederne på plads igen, og være sulten for at gå ud og vise vores hjemmepublikum, og også os selv, at vi kan gøre endnu bedre, end vi gjorde i den kamp. Og du siger det selv, det blev desværre til et nederlag i sidste runde. Kan man forvente sådan en trodsreaktion i dag? Du siger selv, at I skal ud og være sultne efter sejr. Jamen altså, det vil jeg jo håbe. Altså, det er jo altså, når man taber på den måde, som vi gjorde sidste weekend, så bliver man ramt på sin professionelle stolthed også. Så det er klart, at jeg har da en forventning om, at vi alle sammen er sultne efter at gå ud og vise, at det var et enkeltstående tilfælde. Så er det FCK, I møder i dag. Rækkens absolutte tophold, som ikke har sat mange point til i sæsonen. I har mødt dem to gange tidligere, hvor det desværre er blevet til to ærgerlige nederlag også. Kan man overhovedet tage point fra FCK? Altså, der er i hvert fald ingen tvivl om, at FCK er et hammerende godt hold. Og også det bedste hold, som er herhjemme i øjeblikket. Men altså, vi skal ud og spille vores chance. Altså, vi går sgu ikke på banen for at tabe i hvert fald. Det er helt sikkert. Ja, der er 9 kampe tilbage med den her. Så der er stadigvæk en del point at spille om endnu. Så her til sidst, tror du stadigvæk på overlevelse? Ja, selvfølgelig gør jeg det. Altså, hvis man lige ser bort fra den sidste kamp, så synes jeg, vi har rykket os i forhold til da Vigo tog over. Og jeg er slet ikke i tvivl om, at hvis vi spillere går ind og leverer de indsatser, som skal til, og investerer det, der skal til i kampene, jamen så kan vi sagtens være et af de hold, der overlever den her nedrykningskamp. Det håber vi på. Tak, Lasse. God kamp. Tak.